Hej! Imens de andre på Grønland vil vi nu vise, hvordan vejret er i Danmark. Vi er på Erikstrup skole nu, og det er fantastisk vejr. Jeg tror, der er nogle børn derovre, der leger græsset. Sommerne. Sådan. Skal vi snakke? Okay. Vi er ude for at finde ud af, hvordan sommeren og foråret er på vej i Danmark. Blå himmel, sol. Ikke kigge på træerne, de er næsten grønne. Og her kan vi så se nogle små børn, der leger. Og cirkus. Vi skal over til den lille hest. Og det vil vi lige gå over og kigge lidt mere på. Ja, så cirkus kommer til byen, og vi er ude for at kigge på cirkustingene. Og på deres dyr. De har heste med. Vi vil gerne se elefanterne, men de gemmer dem til synlæderne. Elefanterne er gemt bort. Vi er på Langstrøm med lille mini-hest. Nå. Og hunde. Dansehunde. Yay. Tjek dem, der ligger på bordet på sådan Ja. splat. Ja, de ligger bare og ligger. Vi skal op sammen, så stopper de. Jeg vil lige et nærmere kig på cirkuset indenfor. Mennesker. Der er nogen, der er ved at øve derinde, som vi kan se. Når de nu rejser rundt med cirkus, så skal de lige øve inden den store forestilling. Øvede de? Hvad lavede de? Ja, de øvede i top hats. Følger du slet ikke med? En giraf. Vi har fundet giraffen! Nu vil vi gå videre ud i lokalområdet. Jordbærne, som allerede er godt på vej i butikkerne. Mm.